Min malerbog har jo været udsolgt i noget tid nu. Men i morgen kl. 12 kommer der simpelthen 100 mere på lær. Og det er det, så bliver den aldrig solgt igen. Så jeg får klar en på min hjemmeside, mikkel i morgen kl. 12. Fordi jeg tror, den bliver udsolgt ret hurtigt. Åh, uh, sådan der. Og så... Du, du, du. Okay, det er faktisk ikke særlig sjov iPad den her. Men venner, jeg skulle simpelthen mødes med Emil herovre på Restaurant Krabben. Og øh, han siger, at han venter på mig derovre. Så nu må vi bare lige hurtigt se en gang. Det her, venner, det er Restaurant Krabben i Bør Jeg har faktisk aldrig nogensinde været derinde, Men øh, ja, det skulle servere sådan øh, fisk og sådan noget der. Så det er jo faktisk rigtig lækkert. Lige efter, venner. Det her må I meget gerne hjælpe os med. Man kan nu nominere folk til simpelprisen, Som altså er en pris, som også YouTubere kan vinde. Og det vil det betyde rigtig meget for os, hvis vi går ind på Simpeprisen og nominere Trier Gaming under årets gamer og årets youtuber og årets content creator. Det vil betyde rigtig, rigtig meget for os. Og så kan det jo være, at vi vinder sådan en pris sammen. Og det kan vi ikke gøre uden jeres hjælp, så hjælp os lige. Der er et link til det nede i beskrivelsen. Emil? E Emil? Hvor er du henne? Hallo, Emil? Altså, han er jo ikke nogen steder her. Altså, hvad? Hvad var det der? Hvad? What? Hvad? okay, okay, han er her jo ikke i hvert fald, men hvad skete der lige der? Der sprang masse til en te. Oh my god. Hvad, hvad står der derovre? Hvad der står der? Nu har Mikkel, jeg lavede en fælde har What? Altså, nu troede jeg lige, at Emil havde inviteret mig ud på restauranten, så vi rigtig kunne hygge og snakke og sådan noget der. Og så lavede han en fælde herinde og sprang halvdelen af restauranten i luften. Det kan man ikke gøre. Åh, oh, ja. okay, okay. Det, det, det er crazy, det der. det, det synes jeg godt nok. Og okay, nå, men venner Som I nok kan se derovre, så er der seks bygninger foran os Det er nemlig det, som vi skal gøre i videoen i dag Fordi øh, til jer, der har set på min MikkelTria2-kanal Som jeg har brugt før, øh, da, da den her kanal var hacket Der lavede jeg øh, Minecraft-ting i virkeligheden Hvor at øh, hvis jeg øh, skaffer nogle ting Så kommer der et billede op af den ting i virkeligheden Det kommer op på skærmen Og øh, der kigger vi jo for eksempel på en enderpøl Og sådan noget i en video Og nu skal vi simpelthen gøre det igen Og det er altså en rigtig, rigtig Nice video Det var, at øh, hvis jeg for eksempel skaffer en enderpearl for eksempel øh, Så kommer der et billede op af det på skærmen Hvordan den ser ud i virkeligheden Og der er en masse fede ting legnet op over i de bygninger derovre Det er ikke mig der har sørget for det Det er Emil der har sørget for det der øh, Selvfølgelig lige inden at han var ved at springe mig i luften inde i restaurantkrabben Men øh, så jeg aner overhovedet ikke hvad der gemmer sig af ting og derinde Men jeg kan i hvert fald se at de to sidste bygninger der De ser ret vild ud Så ja det kan vi godt glæde os til det her øh, Men vi kan da gå over af Og oh, inden vi af, så skal vi lige hurtigt aktiverer Aktivere, øh, aktivere modden og så kan vi nu hurtigt teste af. Og oh, så er modden aktiveret, og jeg synes det bare lige hurtigt vi skal teste af ved at hugge en soulseger eller sådan noget. Skal så vi ikke gøre det? Vi hugger en solsikker, og lige så snart. Prøv se, nu har vi hugget Lige så snart jeg samler den op, så burde der komme et billede op på skærmen af det, og så øh, kan vi se om det virker. Er jeg klar. 3 2 1 nu. No. Ja. Oh, yeah. Det er jo sådan lidt soulseger ser ud. Så kan I se, det, det er altså sådan, det kommer til at foregå, og der er altså en masse seje ting oh, nu slår jeg lige billedet væk, der Der er altså en masse seje ting over i de bygninger der, Så jeg glæder mig rigtig meget til at se, hvordan de ser ud i virkeligheden Så jeg synes, det er bare lige hurtigt, at vi hopper over her Sådan der, vi smider lige hurtigt den der solsikke ud der igen Men øh, vi starter med den der derovre, og så går vi simpelthen bare alle bygninger igennem Og øh, her, der i de her gister her, der er der simpelthen en ting der, som øh, vi skal bruge og øh, ja, så vi skal bruge det til det indenfor Så det, det bliver rigtig, rigtig spændende det her Og øh, nu har vi altså en Iron Pickaxe så ja, øh, yeah. jeg kan vide hvad vi skal hugge derinde Hvad er det en Iron Pickaxe, hvad er en Chant Silk Touch, okay Jamen, Det må vi lige hurtigt se, men venner jeg håber at I det derude Har en dejlig dejlig dag, og at I har en god sommerferie Kan I ikke skrive ned i kommentarerne, hvad I skal lave I jeres sommerferie, fordi det gad jeg faktisk rigtig, rigtig rigtig gerne at vide, altså det kunne da være Mega mega fedt, og så skal jeg nok like jeres kommentar Og sådan noget, jeg har faktisk ikke Selv nogen, Nogle øh, nogen vilde planer i sommerferien Så ja, yeah. så, så ved I det Hvis I var interesseret i det, nå Vi skal åbne døren til rum nummer 1 om 3 2, ej, nu Okay, spilvæv Okay, så skal vi se hvordan spilvæv ser ud i virkeligheden Og det ved vi selvfølgelig godt venner Men det kan jo være at der er noget rigtig rigtig klamt spilvæv Så lad os bare hugge den der Ja, okay, det kommer til at tage lidt tid der, kan jeg godt fornemme Tada! -ta! nu ligger den simpelthen på jorden der Og lige så snart vi samler den op, så får vi det at se på skærmen I virkeligheden er I klar, venner? 3, 2, 1, nu Åh, oh, ej, uh, altså ja at komme spin med dig Gør I ikke også det? Det ser simpelthen så klamt ud Altså what? Og der er meget der Der er virkelig meget ej nej nej, okay vi slår den lige hurtigt væk sådan der, det skal jeg altså ikke se mere på <laughs> Det skal jeg virkelig ikke Godt, okay så lægger vi den øh, hakke der i Sådan der, og oh, så kigger vi altså ved rum nummer to som sagt det bliver vildere og vildere, så jeg glæder mig rigtig meget til at se hvilke ting der er derovre Fordi øh, det glæder mig, altså det glæder mig bare til at se Jeg håber også at I glæder jer til at se det Og øh, skriv også ned i kommentarfeltet hvis jeg skal prøve at lave det her med andre ting i Minecraft Nu har jeg lavet det med Minecraft blogs og ting og monstre og sådan noget Så ja, øh, yeah. anyway, øh, lad os kigge hvad der er i kisten her Okay, der er en, endnu en jernhakke, men en almindelig jernhakke Okay Jamen, øh, så lad os åbne døren til rum nummer to Om 3, 2, 1 Og nu Så, uh Ah, oh, okay, det er golden nuggets, som vi skal kigge på Okay Jamen, øh, det er de der spidte små guldstykker der Det vil jeg faktisk gerne se et billede af Altså, fordi guld i virkeligheden, det ser nice Okay, lad os bare hugge den der 50. Godt, er I klar til, at vi samler det op? Om 3, 2, 1 Nu det ser nice ud, det ser rigtig nice ud, det der venner Nice, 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 nice Altså, så det gad det godt at have Altså, ja, det, det kan gad da godt Vi slår det væk, sådan der Og så er vi nået næsten halvvejs Vi er ved rum nummer 3 Og som sagt, det bliver vildere og vildere hvad, hvad laver du, Kylde Hvad laver du? Er du ved at skue ind i rum nummer 4, eller hvad? Jeg åbner døren for dig, sådan der Så går du ind Så går du ind, Kylde Nå, no, okay <laughs> Vi skal i hvert fald åbne døren her Og oh, vi uh, smider lige hurtigt det der er væk Og det der er væk Så der, godt Okay, nu skal vi ind i rum nummer 3. Er I klar ved at på at vi uh, åbner kisten? Det gør vi lige der Men der er ikke noget i kisten Betyder det at vi ikke skal bruge noget? Øh, uh, okay Jamen, uh, så, uh, så åbner vi bare døren her 3, 2, 1, nu Der er endnu en kiste derinde uh, Er det en kiste vi bare skal hugge eller hvad? Vi åbner kisten Der er en potion of healing Okay, okay yeah, jeg vil gerne se elixir i virkeligheden Det er nice det der Så ved du hvad venner, den uh, gør vi så bare lige sådan der med Og gør sådan der, godt Og så skal vi sådan set bare samle den op Okay, og så får vi det at se på skærmen Er I klar venner? 3, 2, 1, nu Uh, okay det er nice Det er virkelig, virkelig nice Det ligner noget man sådan lidt har lyst til at drikke, gør det ikke? Eller er det bare mig der er lidt mærkelig? Det, det ved jeg ikke, det, det ser nice ud i hvert fald, okay Men øh, vi slår billedet væk igen Sådan der, og så er vi ved rum nummer 4 Jeg glæder mig rigtig meget Øh, Kyllerøl, hvad, øh, altså, øh, vil, du, vil du med eller hvad? Eller ved du bare... Nej, okay, du bliver bare der. Godt så, venner. Nu er vi ved rum nummer 4. Og nu er vi faktisk et rum fra alt det værre rum med dem med de der farvede beacons og guld og diamanter og alt muligt. Men den her, den er altså også crazy, tror jeg. Så vi åbner bare... Åh, oh, vi mangler lige hurtigt at smide den der væk. Og også lige spil ved, ja, selvfølgelig. Så der er godt. Okay, vi åbner kisten her. Og... Uh, Vent, netherite scrap og gold ingot. Øh, uh, hvorfor skal vi bruge det ude i kisten her? Det ved vi vide, hvad Emil har tænkt der? Nå, okay, vi åbner døren om tre og to, og en, og nu! Så, der er bare et crafting table. Oh, no! Jeg vil da godt, hvad det er, han med. Og oh, ja, det vil gøre ikke også, det vil lige hurtigt gør sådan der. Se, han vil nemlig lave... Er det sådan der, og sådan... Oh, ja, se, lige præcis, en netherite godt. Nej, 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 nej. Okay, hvordan ser netherite egentlig ud i virkeligheden? Findes netherite i virkeligheden ligesom diamant og sådan noget der? det, det aner jeg ikke noget om Men vi tager den i hvert fald lige og smider sådan der Og så skal vi bare samle den op Og så får vi det at se i virkeligheden Woo! Okay, er I klar venner? 3, 2, 1 og nu Ja, ja okay Okay, jamen det er da meget nice <laughs> det, det, er da rimelig nice Altså jeg synes faktisk det er meget fedt at se Hvordan alle de her forskellige ting ser ud i virkeligheden Fordi så ved man sådan Altså så kan man sammenligne det lidt med de ting der er i Minecraft og sådan noget Men øh, ja, vi slår billedet væk Sådan der, og nu er Kyllingen går faktisk med mig Det er lidt mærkeligt, det der Kyllingen, vil du have den her? Værsgo Sådan der Godt, okay Nu er vi ved det, venner Nu er vi simpelthen ved de to sidste her ved der står ikke engang et tal på den der Er den så vild? Oh, crazy Daisy Okay, nå Det er simpelthen den her, venner Som vi bare skal åbne om, Lad os lige hurtigt kigge her Der er ingenting i kisten Okay, spændende uh, Vi åbner bare døren om 3, 2, 1 Nu Nej Nej, nej, nej Er det en labyrint? Det er en labyrint, venner vi skal igennem en labyrint for at finde den ting der. Okay, men det giver også god mening, når det er sådan lidt en vild ting. Der er en ende der. Åh oh nej, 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 nej. Det, nej, hvorfor er der monstre herinde? Det kan jeg ikke lide. Uh, det kan jeg ikke lide. Nu burde der simpelthen være styr på det. Der er stadig en æderkop uh, deroppe i hjørnet der. Men den burde altså ikke angribe mig så. Og så har vi ellers også bur og pige nu, fordi det fik jeg fra det der skelet der. Men vi er altså midt i en labyrint der. Det ser ikke rigtig ud til, at jeg kan finde kis nogen steder. Altså, jeg synes er godt, der giver dårligt til det her labyrint noget. Okay, der skulle vi ikke hen. Men med herovre i hjørnet, her har vi ikke prøvet at være... Her oh, har vi ikke prøvet at være til at sige? det passer perfekt det der. Oh, vi skyder lige den der. Boom. Så skal vi bare åbne kisten og det gør vi om 3, 2, 1. Nu. Oh, et enchanted golden apple. Okay, vi tager det ud sådan der, og så smider vi det på jorden. Og så skal vi bare samle det op. Er I klar? 3, 2, 1. Og nu. Oh, okay. Det... Det er ret nice det der, det er virkelig virkelig nice, det må jeg sige Det ja, vi slår det væk, sådan der Jeg tror faktisk jeg har set det før Men uh, det ser altså ret nice ud, så ja Lad os bare kigge ind i det her rum Om 3, og 2, og 1, og nu Der var bare en kiste Hæ? Der er man bare en kist i det aller sidste rum jeg Kan vi vide der er en kist, så Okay lad os kigge 3, 2, 1, nu oh, En netherstar Okay, så der, vi smider den En netherstar Hvordan ser en netherstar ud i virkeligheden? Det har jeg faktisk altid tænkt på Glæder jeg til at se det, venner Vi sender dem op Om 3, 2, 1, nu Wow Okay, den er nice Den er virkelig virkelig nice den der Det var det for den her video Husk nu lige at jeg putter 100 flere malebøger på min hjemmeside I morgen klokken 12 Okay Så så for at sidde klar ind på min hjemmeside Mikkeltriashop.dk Der fordi at den bliver udsolgt ret hurtigt tror jeg Og det er altså også det sidste der kommer til at være med den bog Så kan man altså ikke købe den mere Så sidde klar i morgen på min hjemmeside kl. 12